Nu skal vi lige lave et cirkeldiagram her i vores regneark. Jeg har mine tal stående her med observationerne, nogle karakterer, som der er blevet observeret. Hyppigheden har jeg hernede af, hvor hyppigt karakteren forekommer, og så har jeg procentberegningen, frekvensen stående herover. Jeg starter med at gå hen og markere celle B46, observation med hyppighed, og trækker stille og roligt ned og slipper med musen hernede på de 12, så jeg har mine karakterer markeret. Så går jeg over til her, hvor jeg har frekvensen, og nede på tastaturet i venstre hjørne har jeg CTRL-tasten eller kontroltasten. Den holder jeg nede, og så klikker jeg ved min frekvens og trækker ned til og med den sidste procentberegning, jeg har her. Så slipper jeg musen, og jeg slipper kontroltasten. Så har jeg markeret 2 af hinanden uafhængige områder i regnearket. Når jeg så skal have lavet mit cirkeldiagram ud fra de data, jeg har markeret, går jeg op og vælger menuen indsæt heroppe, og der har jeg så cirkel stående her, så jeg klikker lige på den lille listepil i omme bagved og vælger den mest overskuelige cirkeldiagram, netop det her. Klikker på den en gang, og så har jeg mit cirkeldiagram stående. Jeg trækker det lige lidt til side, så jeg kan se, hvordan mine tal og mit cirkeldiagram hænger sammen. Jeg er ikke helt tilfreds med etiketterne, der er på her, hvad de hedder. De skulle gerne hedde det samme som observationerne. Det ændrer jeg ved at gå ind og højreklikke i området herinde, og så vælger jeg vælg data på den der. Jeg ønsker at redigere den her akseetikette, så jeg klikker på redigere, og så markerer jeg ned over de tal, jeg gerne vil have stående her, og slipper og siger OK. Så har jeg fået ændret i mit cirkeldiagram, har jeg nu fået ændret, så jeg har mine karakterer stående i stedet for. Tilsvarende vil jeg ikke have den her observation stående, så den fjerner jeg lige herover i den forklarende tekst. Fjern. Sådan. Og så siger jeg OK til den der. Til sidst kan jeg lige gå op og dobbeltklikke i teksten heroppe, og så kan jeg så ændre navnet til at være karakterfordelingen. Sådan der. Så står der det, der skal stå i mit cirkeldiagram, og jeg har min tabel og mit cirkeldiagram, der passer sammen.